Hej, og velkommen til. Jeg rykker lige rundt her. Bare lige et øjeblik. Sådan der. Jamen, jeg har simpelthen fået den her pakke her i dag. Jeg kan lige skal fortælle, at det er fra Hobbyboden. Det er ikke sponsoreret. Men jeg har fået, eller jeg har været så heldig at få to gavekort til Hobbyboden fra tre af mine scrapveninder. To af dem har slået sig sammen, og der har jeg fået det her fantastiske fødselsdagskort her. Det er på den ene side, og sjovt nok, så er der også noget på den anden side. Det er lidt sjovt, at de har gjort det på den måde, ikke? Men det var fordi, det var meningen, at de skulle have været til fødselsdag her. Men, ja. Så blev den ene desværre syg. Så det var rigtig øv. Så har de selvfølgelig skrevet en sød hilsen hver især på hver deres side her. Ja. Og tusind tak. Og så har jeg så fået af min søde skrøbveninde, som hedder Lotte. Og det her, det er for Kis og Pia, skal jeg lige sige. Det her, det er Pia, der har lavet den her. Og det er Kis, der har lavet den her. Og Lotte, hendes kort får jeg garanteret, når jeg ses med hende her snart. Men lad os åbne op og kigge. Jo, det skal også lige siges, når jeg pakker den her op. Det har jeg ikke gjort endnu. Så har jeg selv proppet omkring 300 kroner i. Og ikke mere. Så lad os se, hvor meget vi har fået for pengene her. Jeg vil ikke sige, hvor meget gavekorten var på. Men det var også lige meget, hvad de er på. Vi åbner op og kigger her. Jeg har godt nok lige fået en tryk 16 her. Jeg var jo så heldig at få den her limpistol her fra Sissik af min mor bare i julegave. Den står faktisk lige her ved siden af. Og så tænker jeg, så ønsker jeg mig helt klart modden dertil. Og så de der redskaber der, så det er lidt spændende at se, hvordan det håndteres der. Så den var nede i. Det kan det lige her ind under. Så er der den her. Og der er den her. Og der er den her. Den minder lidt om trommedejen. Hvor ser fra trommedejen, der er ikke de der dæmser dernede på. Det er rigtig øv. Men ja. Men jeg har set hende lave en ligesom en hat-agtigt med det her. Eller en æske med en æske ovenpå. Sådan, så det sidder sådan her der, og så ovenpå også der. Noget af den hat, jeg også viste. Og så er der de her kanter, border, eller hvad der man kalder dem. Ja, jeg har fået rigtig meget på pengene. Og de her blomster her. Jeg faktisk lige ved at tro, det er dem, jeg har i forvejen. Jeg tror, hun har sendt mig en forkert. Nå, vi kigger på dem. Og den her. Nej, den det har jeg ikke. Det er en anden en, jeg har. Ja, det er den anden en, jeg har. Ja, den der hedder også 5, men den hedder noget andet. Og så er der den her. Og til sidst, men ikke mindst, den her. Så det er jo bare at komme i gang med at lave blomster. Nu tænker jeg, nu skulle det simpelthen være. Jeg synes, det er jo på tide, at jeg lærte at lave mine egne blomster, i stedet for at jeg går og giver dyre domme for at købe de her blomster her. Så alt det her fik jeg for mine to gavekort. Og en lille slat penge oveni. Og så har jeg så også lige fået et nyt brev. Ja, det er min adresse. Hov. Jeg skal lige se, om jeg kan finde min brevåbner, den er her. Sådan der. Hvor er det fint. Og jeg kan altså røbe, at det er fra Jeanette Geversen.
Se lige her. Wow, hvor er det smukt. Jeg ved godt, der ikke er så meget lys. Jeg mangler at få installeret noget lys herop. Jeg havde noget lys herop bagved, men det faldt simpelthen ned. Så ja, jeg kigger lige, hvor hun er skrevet. Der er ikke noget, noget vildt i det. Hun har skrevet. Hun har sendt den tredje i første. Så det er mange dage siden efterhånden. Hun skriver, kære piger, jeg håber, at du har haft en dejlig jul og et godt nytår. Det er det kort er sikkert først fremme efter din fødselsdag. Så tillykke med de løber 20. Ja, tak for julekortet. Ja, jeg nåede jo ikke at gengælde din hilsen, så nu kommer der et bare fordi kort. De kærligste hilsener, Jeanette. Nå, det var sødt. Tusind, tusind tak, Jeanette. Og tusind tak til Pia og Kiss. Og tusind tak til Lotte. Og jeg skal nok vise kortet også på Lotte. Så kan I nu alle sammen have en rigtig dejlig dag. Vi ses. Hej hej.